Hej, Christoffer her. Jeg er taget ud for at stille en viking 5 personlige spørgsmål om at være viking. Så derfor har jeg med mig Hagro Blodnæve. Hej. Det er mig, Hagro Blodnæve. Hej. Hej. Nå, men til sagen. Lad os stille nogle spørgsmål. Er du klar? For helvede, fyldes for helvede. Jeg har jo ikke hele dagen. Første spørgsmål. Hvad er din favoritdrink? Blandet op med ren alkohol. Spørgsmål 2. Hvor hænger du ud en lørdag aften? Tag til England for at knippe plønder og røve alverseret. Spørgsmål 3. Har du nogen kæreste? Nej, jeg foretrækker hurtige damer, det er meget bedre. Spørgsmål 4. Hvor mange englænder har du dræbt? 4.575 sammen med Mogens Enøj. Spørgsmål 5. Har du også skæg på røven? Hvad fanden er det for et lortet spørgsmål at stille? Selvfølgelig har jeg da skæg på røven. Hvad regner jeg med? Jeg er en viking for helvede. Nu skal jeg alle sammen dø for at spille min tid. Dø. Dø for helvede. Der navnet er Jens Viking. Jeg kommer fra Bramming, det er havnen alle kender. Her hvor alle sømænd fanger deres helt egen mad. Og når det regner, så er det bare i baller på en havn, hvor jeg gør gavn. Eller på havet med en torskerovn. Jeg er løbet tør for Morgan Rum og Whiskey, mens jeg hører på masser af i Monkey Business. Find mig på en havn, hvor jeg gør gavn. Eller på havet med en torskerovn. Jeg er løbet tør for Morgan Rum og Whiskey, mens jeg hører på masser af i Monkey Business. I min fritid laver jeg en masse løjer. Jeg sidder i et svensk brændeskur og snitter bøjer. For resten er jeg også quizmaster, ligesom Søren Kaster, hvis navn rimer på 2 skånder mester. Jeg sejler stilen hele vejen, er i gang med at lave alligator show på kajen. Jeg er nemlig gammel entertainmentmester og flasken fisker. Så er der brandvarme svisker. På en havn, hvor jeg gør gavn. Eller på havet med en torskerovn. Jeg er løbet tør for Morgan Rum og Whiskey, mens jeg hører på masser af i Monkey Business. Min båd, min skud gav mig mit ry på Sydhavsøen tæt ved Thy. Min skør, min rom, skør på mit guld. Matros, bliv ved som mig og drik dig fuld. Havn, hvor jeg gør gavn. Eller på havet med en torskerovn. Jeg er løbet tør for Morgan Rum og Whiskey, mens jeg hører på masser af i Monkey Business. Giv mig på en havn, hvor jeg gør gavn. Eller på havet med en torskerovn. Jeg er løbet tør for Morgan Rum og Whiskey, mens jeg hører på masser af i Monkey Business. Det sidste værste kommer her, så kommer der overhovedet heller ikke mere. Det kan godt være, det lyder lidt som bullerbyg, fordi min mor er tyk. Nej, jeg har bare drukket sprut. Hey, jeg står en på tingelinge later til soldater. Har set mit fjes på cirkusplakater. I de norske fjelle, så kan man tælle grønne bud, og der er drøn på min skud. Så er det slut nu, for jeg kan kung fu, du.